Jeg synes, jeg er tørst. Jeg har kaffe, jeg har juice og jeg har cola. Jeg synes altså ikke, det er nok. Nå, tak. Mange tak. Og der er en bananmilkshake. Så er vi i mål. Og tabasco. Det er et rigtigt grækersæt. Velbekomme. 26-60. Et sted, der ligner USA, men i virkeligheden bare er Vigerslev Allé.